I forbindelse med min farveprøve har jeg udarbejdet sådan en gør-det-selv-spand, hvor jeg har blandet alt, hvad man skal bruge til at lave sin egen buket. Først og fremmest er det vigtigt, at I gemmer det her nummer, som sidder på spanden. Der vil blive trukket lod, om I vinder en buket af 250 kroner. I spanden finder du et bundt græs, 2 stykker kokos, et lille bundt eukalyptus, 5 stilke salal og 10 stilke af sæsonens blomster. Her vil jeg vise jer, hvordan I kan binde en buket. Jeg starter med at tage de her 2 stykker kokos, deler dem op på midten, og så folder jeg dem til hver sin side. Så har man sådan en lille håndtag. Så starter jeg med at finde den blomst, jeg vil have i midten af min buket, og sørge for, at stilken er fri fra grene og blade. Og så placerer jeg den ellers bare i midten. Derefter så tager jeg det grønne, som jeg godt kunne tænke mig at skubbe rundt om blomsten, og her der starter jeg med græsset. Og I kan lige se her, hvordan jeg gør. Jeg har ligesom min tommeltot, hvor jeg ligesom lader stilkene følge tommeltotten ind i den her spiral, som man ender med at binde i. Og jeg blander ellers bare godt og grundigt med grønt, så der kommer masser af forskelligt ind imellem, der giver noget fylde. Og igen så er det vigtigt at sørge for, at der ikke er noget grønne blade eller noget, der sidder under, der hvor din hånd den ligesom holder. Men ja, her kan I bare se, hvordan jeg lige sådan, sætter det grønne i buketten. Sørger for, at det ligesom er min tommelfinger, der er min guideline. Og så når jeg har puttet grønt nok ind, som jeg lige synes til at starte med, så kommer jeg ellers bare resterende blomster ind. Og der er nogle blomster, som er meget forgrenede, og dem kan man ligesom dele i 2. Men ja, ellers bare sørg for at soignere blomsterne, så der ikke kommer noget grønt med ned i vandet, da det kan have indflydelse på holdbarheden af buketten. Når jeg skal placere en ny blomst, så sørger jeg for at dreje buketten hver gang. Det kan I også se, hver gang jeg har placeret en ny blomst, så drejer jeg lige buketten i min hånd. Og det er lige så for at sørge for, at der er blomster hele vejen rundt, og den får den har lidt mere runde form. Og når jeg har fået placeret alle de 10 blomster, så afslutter jeg igen med noget grønt. Og her der bruger jeg lidt græs, og det er eukalyptus og salal, som er til års. Det er en smagssag, hvor meget man ønsker, der skal være rundt om. Det er også en smagssag, om man overhovedet synes, der skal være noget grønt rundt om. Man kunne også valgt at putte lidt mere ind imellem blomsterne, for at give buketten lidt mere fylde. Men igen, det er en smagssag. Jeg synes, det giver sådan en rigtig fin afslutning på buketten, at den har den her grønne ramme rundt omkring med det eukalyptus og salal, der lige er til års. Så ja, det er egentlig fremgangsmåden på at binde buketten. Nu er den så færdig, og vi skal have den afsluttet. Og her kan I bruge det snor, som var rundt om spanden først. Jeg starter med at putte den her snor imellem min pegefinger, og så har jeg den løse ende der, og en lang ende i den anden side her. Og så snor jeg ellers bare lige et par omgange rundt om buketten. Fast og stramt, men heller ikke så stramt, at man ender med at knække nogle af blomsterne eller stilkene. Når man lige har kørt et par omgange, så binder man ellers bare lige en dobbeltknude. Man kan lige stramme lidt ekstra til der, og så binde sin dobbeltknude, som I kan se, jeg gør her. Og så kan man ellers bare tage en saks eller en kniv, eller hvad man lige har, og lige få de løse ender væk. Og så skal man ellers lige have snittet stilkene til, sådan at man får den længde, man ønsker, og der kan man også bare vælge at bruge en saks. Men det her, det var simpelthen min guide til, hvordan du kan binde en buket. Du kan også vælge at gøre det på en helt anden måde, men det her, det var i hvert fald bare lige min guide. Jeg håber, I kunne lide den her video, og så tak fordi I støtter min farveprøve.